Hvor lang tid? Søndag, log ikke ud før 180 sekunder. Jeg har fået 30.000. Hvor vi løber. 30.000. Okay, løb, løb. Hej alle sammen i dag, det er simpelthen tid til endnu en Minecraft video i dag. Der sidder vi igen. Han får friheden af, og det gør vi simpelthen fordi, at vi skal prøve noget ret sjovt i dag. Vi har Jacob med, og vi skal simpelthen prøve at røve en bank i dag. Og det har jeg aldrig prøvet før. Ja. Det lyder nok lidt nu, men det har jeg altså ikke prøvet. For jeg har kun været politi næsten. Så det skal nok blive sjovt. Vi skal over og blive kriminelle, og det glæder mig lidt til. Altså, og Jacob, vi skal jo have et like goal. Altså, det bliver nødt til. Hvad synes du? Jamen, sidste gang vi optog sammen, der var det ikke 40 likes der? Det mener jeg, det var. No. Så skal vi lige op med 10, og så sige 50 likes, og yeah. Så kommer der mere med mig og Lars. Det bliver pissegodt. Så gå ind på begge vores kanaler og smid videoen et like, så kommer der i hvert fald meget mere. Og så er der jo også, er det ikke sådan over 50%, som ikke er subscribed, Lars? Det kan ikke passe. Det kan ikke passe. Det kan det ikke. Det kan det ikke. Det er jo mærkeligt. Hvis I er blandt dem, så gå ned og tryk på den sub-knap. Det vil i hvert fald betyde rigtig meget for både mig og Lars. Så ja, det er meget fedt. Men vi skal i hvert fald over og sige op som FBI og blive kriminel, for vi kan røve banken. Så skal vi bare komme afsted. Jeg har en Ferrari her. Mega flex. Og så kan vi lige tage over til politistationen. Og så kan vi sige op. Jeg ved ikke, om det koster penge at sige op, eller om man bare kan gøre det direkte. Men vi kommer i hvert fald til at bruge en masse penge på at blive kriminel og sådan noget. Mener jeg. Så nu må vi lige se. Skal man sige op først? Ja, det mener jeg. Det er ham her, Paul, mener jeg. Paul. Der er i hvert fald en sige op. Så hvis vi gør det, så siger jeg op som FBI. Det koster 50.000, Lars. Nej. Har du så mange penge? Ja. Så skal jeg lige over i banken. Okay. Skal man have det på dig, eller? Det vil jeg ikke. Prøv. Nej, jeg har ikke penge nok. Ej. Okay, sådan der. Så fik jeg simpelthen lige hævet nogle penge, og så siger vi simpelthen op som FBI-agent. Og nu er vi simpelthen lovlydige. Vi har ikke noget job. Ja. Så skal vi simpelthen over og blive kriminelle. Jeg ved ikke helt, hvor det er. Er det ikke i ghettoen eller sådan noget? Jo, det er også sådan, jeg husker det i hvert fald. Så lad os prøve at tage derover, og så se om... om vi måske kan finde en eller anden, der kan hjælpe os. Det kunne være godt. Ja, det kunne være sygt nok. Men vi skal i hvert fald blive kriminelle, og så må vi lige se hvad vi gør. Jeg tænker ikke, at vi bliver hvad er det efterfølgende, hvad er det så, forbryder eller ja, det eller tror mafia. Og så mafia eller sådan noget. Men det må vi i hvert fald tage en anden gang, hvis I vil se mere her indenfra i hvert fald. Men vi kan starte ud som kriminel, og så mener jeg i hvert fald, at vi kan røve banken med det. Så lad os parkere køretøjet her. Perfekt. Og så lad os løbe ind. Så forhåbentlig kan vi finde ham. Jeg mener, han er inde til venstre et eller andet sted her. En eller anden vej ind. Det kan godt være. Jeg tror, det er her. Viggo våbenmand. Sådan der. Det er i hvert fald ham, du køber våben af. Og så er der også... ham her, Martin Mafia Buff, eller Boss. Martin Mafia Boss. Hvad står der her? Skal man klikke her for at blive kriminel? Ja, 2.500. Det kan lige gå. Ja. Sådan. Og så skal vi have et svær. Okay, skal vi købe et guldsvær begge to, så meget? Ja, det eller tror skal jeg. Vi skal kun bruge et. Nå. Ja. Vi tager begge et. Sådan der. Lige se. Og så skal vi bare tilbage. Så håber jeg, at du ved, hvor banken ligger sådan cirka, fordi at, det ved jeg godt. Det kan jeg godt nok ikke huske. Det kan jeg virkelig ikke huske. Det ved jeg godt. Den ligger okay. Derovre, tror jeg. Okay, du. Jo, den ligger den vej. Tror jeg. Og så til venstre. Til venstre. Ikke endnu. Ikke endnu, vel? Ikke her? Jo, måske. Det er lige om bag ved banken. Ja, du er professionel, ja. Jeg synes godt, jeg kunne huske det her. Shit, der er en forbryder allerede. Åh nej. Vi løber ind, gør vi ikke det, Lars? Jo. Hvad er det herinde ved bankdirektøren, okay. Så? Ja, skal jeg prøve at tjekke? Ja, okay, gør det. Okay, 300 sekunder. Så det har været 5 minutter, vi skal holde den, Lars. Tror du, vi kan det? Har du røget nu? Nej. Vi skal vente, før vi kan.
Vi kan røve den. Okay. Wow. Oh, shit. Jeg har fået dagpenge. Ja, jeg har også lige fået dagpenge. 100 kroner eller 100 kroner. Nej, hvad? Det er godt. No way. Okay, jeg tror ham der, han er team. Ja, eller hvad? Ja. Er han det? Er han det? Okay, skal vi er nødt til at skabe nogle venner som kriminelle, fordi ellers så klarer vi det ikke. Så vi er nødt til at lige... Ja, vi er gamle politifolk, så vi er nødt til lige... Okay, jeg har lige skrevet til ham. Vil du hjælpe os? Lad os se. Kom nu. Okay, sure. Okay, vi har en kammerat her. Fantastisk. Ja, okay. Der er også en nedunder. Hvordan kan han komme nedunder? What? What the fuck? Der er en stige. What? Jeg hørte det. What? Der er også en Torben Hvidvask ovenpå. Torben Hvidvask? Ja. Lol. Vil du have æren, Lars, der er at røve, når det er? Og så kører jeg os væk fra området. Det tænker jeg er det bedste. Ja. Fordi jeg tror ikke, du kan køre min bil i hvert fald. Nej, jeg tror heller ikke. Og der er også nogen lige ude foran. En forbryder, Claus. Åh nej. Nu skal vi altså passe på. Eller hvad hedder han? Nej, han hedder Silas. Tæt på. Claus. Eller noget. Jeg så bare sidde og tænkte, at det må være en Claus. Ingen. Der er også et andet stemme i gang, eller sådan noget. Så man kan stemme på sin borgmester, tror jeg. Okay, det er sygt nok. Måske burde vi sådan, næste gang lave en valgkampagne eller eller andet. Det kunne være sjovt. Så det kunne være mega sygt at se, om en af os kunne blive borgmester. Men jeg ved ikke, hvordan man får sådan noget, faktisk. Jeg ved heller ikke lige. Der skal vist have en masse stemmer. Ja, så skal man virkelig bare være venner med alle herinde. Ja, det skal man sgu. Og vi har ikke spillet herinde i sådan 2 år, så det er meget smart. Meget smart, at vi prøver. Okay, 7 sekunder. Okay, okay. Okay. Jeg er klar. Skal du... Jeg tror, du står stille i noget tid. Okay. Må du lige passe på med at ikke bare løbe med det samme. Ja. 3, 2, 1, nu. Okay, sådan. Skal jeg stille? Det vil jeg ikke. Skal du Jo. Hvor lang tid? Sådan der. Log ikke ud før 180 sekunder. Jeg har fået 30.000. What? Vi løber. 30.000. Okay, løb. Okay. Sådan der. Kom, så kører du bare. Afsted. Han løber bare ham okay, der. Skal vi bare over til vores lejlighed, eller hvad? Ja, hvor må man, kan man bare gå derhen? Jeg ved det faktisk ikke. Okay, vi tager hen til vores lejlighed. Afsted. Jeg tror, det er den her vej. Jeg ved ikke, hvor vi er på vej hen. Jeg kører i hvert fald bare. 140 sekunder. Åh nej. 140? Åh nej. Okay, vi må altså ikke møde nogen på vejen. Okay, jeg kører indenfor. Jeg kan ikke huske, hvad for en etage vi bor på. Er det ikke tredje? Er det ikke her? Nej, det er næste. Det er næste. Nej, det er ikke næste. Det er næste igen, eller hvad? Ja, det må det være. Okay, jeg kommer lavest. Nej, shit. Okay, sygt nok. Okay. Jeg smed alle mine svær ind. Smed dine svær ind, så vi heller ikke mister dem. Perfekt. Okay, det var tæt. Eller... Ej, det er i hvert fald nervepirrende. Prøv at tænke, hvis vi tabte. Eller hvis vi, hvis vi blev fanget. Det havde ikke været godt. Det havde virkelig ikke været godt. Jeg fik simpelthen 30.000. Det skulle da... Altså, det får man altså ikke bare med at være politi. Det gør man sgu ikke. Ej. Det gør man sgu ikke. Ej, også i forhold til, at den her lejlighed, den koster jo sådan, hvad var det, 15.000 om dagen. Ja, så skal vi jo røve banken hver anden dag, eller sådan noget. så begynder de jo at kende os. ja, det er jo det. 3, 2, 1, øj. Sådan der. Du slap væk fra politiet. Politiet kan ikke fange dig, og du må gerne logge ud. Ja, yeah. Sådan. Så fik vi simpelthen 30 klik. Fantastisk. Det var sygt nok. Jamen, super. Okay, det skal være fedt. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi ellers kan lave, udover at røve banken eller nogle af de andre steder. Måske er der en eller et andet sted, som er endnu sværere end banken. Det var faktisk relativt nemt. Vi havde nok forventet lidt mere modstand, men der er også tre fyre med egen gear og det hele. Men vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I gad og se med. Det var pishyggeligt, og hvis I vil se mere friheden, så gå ned og smid et like, 50 likes, og så kommer der selvfølgelig mere. Speak evil.
Også Freakyville Prison, det skal vi nok også snart ind og lave mere af. Jeg ved i hvert fald, min video har fået fantastisk respons, og det har lavst også. Så ja, ned og smid et like, så kan vi i hvert fald se, om I vil have mere af Freakyville. Og ja, er der andet at sige, lavst? I må have tusind mange tak, fordi I så med, og så ses vi også bare i vores næste video. Hej hej! Yep.